Ja, selvfølgelig. Det er jo mange gange, så debatterer man jo internt omkring nogle forskellige ting, og hvad foregår der osv. Og det er jo fantastisk, at man kan gøre det omkring AGF, men nogle gange så er det måske også rart nok at så få svar fra en af dem, der ser i ledelsen nu her, og det vil jeg gerne stille op til. Jeg snakkede selv med fanklubben omkring, at det kunne være et godt initiativ, og det synes begge parter, så det lå lige til venstre. Jeg vil bare erkende også, at hvis du stiller med så et hold der, og med den bænk, du kommer til at stille med os, så skal det kraftedeme kunne slå HB Køge. Det kan jeg sige. Altså de krav skal vi kunne stille til os selv, at det skal til at komme derhen. Men der er der heller ingen tvivl om nu her, det er da også mit håb, at Dio og Stig, da de spillede sammen i Hækken, var han også helt fantastisk, og scorede også mange mål i Hækken på det tidspunkt der. At Stig måske kan komme og så give ham et eller andet. Og som man selv siger til Stig, jamen, da hørte du også komme, der faldt der et sten fra mit hjerte, for eksempel, ikke? Men det gør måske, at hans skuldre de kan falde lidt ned nu her, lige pludselig kan blomstre. Nej. Jo, jeg er jo meget overtroisk. Jeg er enormt overtroisk. Jeg har ikke lige tænkt på trøjen der. Det var mere ritualer, vil jeg sige, før kampen og så videre. Men jo, jeg er meget overtroisk. Så jeg tænkte faktisk på i går, tror jeg det var. Jeg tænkte, hvad fanden var det for noget tøj, jeg er på denne i Esbjerg? Jeg var bare tænkt, det skal komme noget på. Så jo, det må jeg sige, det er for mig. Kunne jeg jo godt tænke mig al respekt for alt, hvad der er gjort tidligere, både i svømning 61 og så videre. Men jeg vil jo meget hellere have, at herover kan man sige, at der kom et nyt gulv, og han fik et nyt køkken. Vi kunne skabe et fantastisk miljø herinde. Vi kunne få billeder af nogle af jer over fra tribunen op her. Vi har et hav af mesterskaber. Vi har et hav af pokaltitler i klubben og så videre. Hvor helvede er de henne? Altså, hvorfor er de ikke synlige? Hvad med alle vores gamle KF'er, landsholdsspillere osv.? Jamen, det skulle det jo summe af her. Altså, det skal ikke summe af, at der er nogen i markhåndbold fra 61. Altså, det skal det jo ikke. Jamen, jeg synes, det har været rigtig fint. Jeg synes, der var rigtig mange gode spørgsmål. Jeg håber, at jeg fik forklaret nogle af de ting og tanker, som vi går og gør. De kunne åbne for nogle ting også, som I måske normalt ikke hører, blandt andet hvordan det foregår der i Rom og så videre, så videre. Så jeg synes egentlig, at jeg fik åbnet op for nogle ting, som jeg måske ikke har hørt før, og så også måske fik synliggjort nogle ting her omkring Fredensvang, som jeg ikke har hørt før. Så jeg er glad og tilfreds. Jeg synes, at det var rigtig fint, og jeg synes, det er noget, vi skal gøre i fremtiden også.